Okay, bøsrøv. I dag skal jeg vise, hvordan man installerer singleplayer commands. Gå ind her, så skriver du app data. Lige skruer handicap, hvis I ikke kan finde ud af. Så starter en .minecraft-fil, den åbner I helvetisk. Så ser I her. Det var lige lidt lort mindre. Åbner den her. Så skulle det gerne være det her. En fil, der hedder worldedit.jar. Tager du den og propper den herind. Så du Minecraft her. Den åbner du med 7-zip, eller hvad du har lyst til at åbne den med. Så ser du en meta-file. Den skal du slette. Så trykker du ja. Jeg vil sige, I bliver nødt til at have modloader. Ellers så kan det godt være, at det går i stykker. Så det vil jeg foreslå, i hvert fald. Det skal også bare derind, som du skal proppe dem herind. Og ikke til World Edit med, for nu har du puttet den. Skulle der gerne komme det der? Ja. Så skulle det faktisk virke. Åbner vi Minecraft og logger ind og det hele. New World. Og her har du din singleplayer commands. Kan du bare flyve og hvad du nu får lyst til. Jeg håber det hjælper jer. Så har jeg en ekstra ting at vise jer i dag. Ved I hvad det er? Nej, det finder jeg ud af. Gå ind på internettet. Og så gå ind på YouTube, ikke? Så skriver jeg. Ved du hvad? Ej, det er gas. Jeg har ikke noget ekstra ting at vise jer. Men, gad jeg havde. I siger bare, hvis jeg skal lære, hvordan I installerer en anden mod. Siger vi det? Ja, så var vi det, hvis det. Farvel, bøsrøv.